Taste Test af Morten Münsters, Anders Hemmingsen og Jasmin og Mika. Og jeg åbner dem. Nu skal vi åbne dem. Og vi starter altså med den her. Så har vi sådan en her. En ro. Så nu skal vi til den her. Den er god. Så tager vi over højtippen. En god. Den var stærk. Ja. Hey.